Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til endnu en video på Moody & Truckers kanal! Naja og jeg, vi er på vej til Vejle. Ja, det er vi det. Jeg skal til et arrangement på Vejle Bibliotek med Line Kød Knudsen. Som er hende, der har skrevet Nejas bøger. Der er simpelthen meet and greet. Og det er faktisk det første, vi skal på i meget, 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 meget lang tid. Det bliver så fedt. Du er bare klar? Ja, så klar. Ej, hvor bliver det godt. Ja. Lad os komme til Vejle. Ready to go. Oh my god. Den bringer held, skat. Kan det? Alle fugleklatter bringer held. Så er vi landet i Vejle, og Naja, hun har voldsom hikke. Vi er kommet i god tid, så nu går vi lige ned på gågaden et lille smut, inden vi skal hen på biblioteket til Meet & Greet. Ja. Ikke så charmerende, at jeg bliver ved med at hikke. Det er faktisk lige herhen, du skal sidde, Naja. Ja. Der har de sat telt op og paller, man kan sidde på. Jamen, det er meget dejligt. Du er bare ready. Juhu. Så kører vi. Vi går faktisk og har en lille bitte smule krise, fordi at Naja, hun bliver ved med at hikke. Ja. Altså virkelig voldsomt. Ja. Og det er jo lidt pinligt at sidde op på sådan en scene, Naja, og bare vi var nødt til at købe noget. Vi var nødt til at købe noget at drikke, mor. Og så var jeg nødt til at lave morgens trick. Og hvad er morgens trick? Hvor at man drikker vand meget langsomt, sådan unk, unk, og så går det væk. Det bliver vi nødt til. Det bliver vi lige nødt til. Prøv, du kan da ikke sidde sådan der og hikke op på scenen. Ja, kom lige forbi en kjole, jeg lige blev simpelthen nødt til at lige prøve det. Den er sød. Jeg har stadigvæk hygge. Naja, hun er stadigvæk hikke, så nu har vi været inde og købe noget at drikke. Så nu skal vi lige teste, om det hjælper. Ja, hvis jeg kører den her. Lært hende. Hvis jeg kører den her. Det er lige meget, hvad man drikker. Bare man sådan drikker noget, og så skal man bare drikke langsomt. Okay, nu har jeg hikke, ikke? Ja, drik. Så vender vi lige lidt. Drik igen. Det hjælper ikke, Naja. Vi går videre. Ej, mor. Det skal væk. Den er godt nok også sød, den her. Naja. Skal vi lige gøre ligesom før? Den duer vist godt. Okay. Vi er blevet brændt lidt i vores shopping, fordi faktisk så har vi jo ingen tid, Naja. Nej. Vi havde kun lige 20 minutter hernede på gågaden. Men vil du sige, hvorfor? Det var, at vi ikke nåede shopbanen. Det var, fordi jeg havde en video, jeg lige skulle redigere, inden vi tog hjemmefra. Derfor blev shopping-tiden nedsat. Ja. Men vi må tage op igen, Naja. Ja, vi det skal bliver en nu. Ny tøsetur, yeah. Hvor vi bare skal gå fuldstændig shop amok. Så har vi også en titel på den video. Nu skal vi altså skynde os op til biblioteket. Men jeg vil lige sige, at selvom at vi kun lige fik et kvarter på gågaden, så fik jeg da lige noget at købe en kjole og en kosmetiktask. Ja. Yeah. Det tager ikke lang tid om at shoppe, når vi ikke har ret lang tid. For 40 kroner! Den stod til 100 kroner, og da jeg så skulle hen og betale den, så kostede den 40 kroner. What? Ja. Nice! Ja. Nej. Lad os lige prøve igen. Det er rigtig talentfuldt, det her. Hej, Line! Hej, Naja. Hvordan går det? Det går meget godt. Det er godt. Jeg glæder mig til i dag. Ja. Lige kig, hvor mange der er kommet. Er der ikke fint nok mange? Jo. Vi har fået at vide, at der er blevet solgt 100 billetter. Og de måtte ikke sælge mere end 100 billetter. Så det var udsolgt på 100 billetter. Altid mega hyggeligt at mødes med Line, forfatteren til Nejas bøger. Fordi så sidder vi sådan lige og drøfter sjove historier og fortæller sådan nogle, om nogle idéer til en ny Naja-bog. Det er helt sikkert, der kommer en til. Det gør jeg. Hun har næsten allerede fundet på endnu en bog. Ja, og så kunne vi lige give hende nogle fif til, hvad vi synes, der skulle med. Så egentlig så er vi jo med til at skrive de her bøger også. Så skal der lige testes mikrofon. Hej, det er en test. Hallo, hallo. Skal vi sidde her? Ud fra Nejas videoer og yeah. Alt det, som jeg ved om Naja. Og så har han også lige lidt at spørge sagt en gang imellem. Hun har faktisk haft rigtig gode idéer til bøgerne. Okay. Jeg synes, at det har været super dejligt at lære Line at kende. Jeg synes, at hun, i hvert fald i mine bøger, der synes jeg, at hun formår at få børnene til at blive spændende. Lige pludselig så er der
mega mange bøger, der skulle handle om mig lige pludselig. Så jeg synes, det er meget vildt at læse. Mit navn, min familie, mine dyr, alt er med i den her bog. Og jeg synes, det er sådan meget vildt, men også lidt wow-agtigt. Og så bliver jeg også rigtig meget inspireret af min mor Morten. Min mor, hun er jo hjemme hver dag, fordi hun arbejder som YouTuber. Så derfor så bliver jeg rigtig meget inspireret af hende, for ellers så ringer jeg til Morten. Det må tiden jo vise. Jeg ved jo ikke, om jeg lige pludselig tænker, at nu vil jeg bare gøre mig lidt bag på YouTube, og jeg er voksen og arbejde som noget andet eller et eller andet. Men til videre vil jeg godt være det i lang tid, fordi jeg synes, det er mega fedt. Nu tænker jeg, at vi skal prøve at have en lille lynquiz, som I alle sammen kan være med til. Hvem fik så meget tyggegummi i håret, at hendes hår eller hendes far måtte klippe en stor tot af? Var det Naja, eller var det Line, det skete for? Jeg synes, der er en lille overvægt af Naja. Naja, er det dig, det skete for? Nej, det er det ikke. Men jeg forstår faktisk lidt, at I tror, det er mig, fordi I kender mig jo rigtig godt, tror jeg. Så jeg elsker slik, så det kan godt være, at I tænkte, at det var mig, men det er det ikke. Da hun startede i børnehave, der var hun så ked af det, at hun bare sad med lukkede øjne den første halve time og nægtede at kigge på de andre børn. Var det Naja, eller var det Line? Jeg vil sige, stadigvæk der er en lille overvægt af Naja stemmer herovre. Var det dig, der skete for Naja? Det var det. Hej, hvor godt. Ja, jeg gad bare ikke kigge på dem. Nej. Hvem var 6 år før hun lærte at cykle? Var det Line eller Naja? Line, var det dig, der skete for? Nej, det var det ikke. Nej. Jeg kunne overhovedet ikke finde ud af det, og i det hele taget skadede jeg faktisk bare ikke. Det gik mega godt. Ja. Der var mange mennesker, og de var vildt søde, og det gik lige pludselig lidt amok, fordi der kom sådan et giga håndboldhold. Ja. Nu tænker jeg, at vi går hen og får lidt at spise, inden vi skal mødes med Dennis. Og lille musen. Det gør vi. Vi har faktisk holdt i kø i en halv time nu, Naja. Ja. Og vi er kommet, 20 meter væk fra biblioteket. Vi er på vej op i Isabellas vuggestue. Der går vist lige en halv time, før vi kommer derop. Mega. På grund af vejarbejde og alle de folk, der har været inde til mit øjeblik. Jeg tror mest, det er på grund af vejarbejde, skal jeg. Nå, men vi kan jo lige så godt udnytte tiden, Naja, mens vi faktisk næsten står stille her. Så kan du åbne din vanepost. Der er jo en, der kom med. Ja, en mini, som en mini-mentorspakke. Hold op, mange af dem der. Kære Naja, vi er store fan af dig, og vi hygger os altid med dine videoer. Tak Emma og Frederikke. Så fik vi besøgt Dennis og lille Isabella. Ja. Nu er det bare hjemme ad til Trotter. Hej, skatte. Hej. Hej, Mini. Au, Mini. Er du så glad der? Hej. Hej. Hej, Tule. Den sagde godmorgen, så snart jeg satte mig. Godmorgen. Jamen, godmorgen da. Nå, men vi har jo været til Meet & Greet. Det gik super godt. Det var godt. Nu sker der altså ikke mere i dag. Vi siger tak, fordi I så med. Ja, det siger jeg også. Jeg ved ikke, hvad det sker, men tak for det. Det var dejligt, at du lige nåede at komme med. Pas på hinanden. Opfør ordentligt. Vi ses. Au for. Hej.